Der står også i journalen, at I mødte en anden på et værtshus for 2 år siden. Og at hun lod som om, hun ikke vidste, hvem du var. Er det også kommet med? Ja, det har hun fortalt til overlæge Ebba Larsen. Og hvad er det, du så spørger om? Jeg vil gerne høre om, hvad du kan tilføje. Ja. Jeg er skolelærer, ligesom mine forældre. Og find som det. Meget. Jeg har mest de små klasser i musik og dansk op til 5. klasse. Og så har jeg 9. klasse i fransk. Nå, hvor dejligt. Hvad laver du? Film. Jeg laver spillefilm. Nå, noget man har set? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har lavet en film, der hedder Drenge i mørke. Ja, den har jeg set. Nå. Det er den med de små drenge, der støder numserne sammen. Lige præcis. De leger rangerlokomotiv. Ja. Børnene var gode. Og de voksne var ikke helt så gode. En filminstruktør, han har ikke brug for kritik. Han har brug for ros. Jamen, de voksne var også gode. Men børnene var bedst.